Så har vi lige en hurtig fremvisning af lejligheden. Vi er på bagsiden. Hele komplekset ligger i sådan nogle blokke. Ganske pæne farver. Og vores lejlighed er 2021. Og der er sikkert gang i den herinde med udpakning af indkøb. Det er jo ikke vin, det er vogn. Det er vogn. Her er vi i entréen. Går til venstre, så starter vi på et lille utility room her med vaskemaskine og forskellige ting. Så kommer vi ud ind til mit værelse, mit gæsteværelse, som jo ikke er helt ringe endda. Egen fladskærm. Et must. En lille udsigt til haven og stranden. Kan se lidt af den der. Så har vi mit badeværelse. Så sådan en fin lille dejlig stor brugskabine. Og sådan en brugskabine hører der, eller sådan et badeværelse hører der til alle værelserne. Og så er de oppe og skændes igen. Køkkenet. Og mor skal til at lave mad. Og her har vi et gæsteværelse mere. Hvor min mormor hun bor. Og her har vi stuen. Og the master bedroom. Med et rigtig lækker badeværelse. Det her egentlig. Der er sgu også toilet der. Ja. Det er jo ikke dårligt. 143 kvadratmeter. Hvad har vi herinde? Jeg tror, vi har noget entertainment system. Ja. Dejlig lille altan her. Og min mormor står der i gang med at tage billeder. Får du nogle gode billeder, mormor? Det plejer at blive gode nok, men vi er taget 3. Det er så langt. Ja, det er stort jo. Ja. Ligger Afrika derovre bagved. Restauranten, vi spiste frokost på tidligere. Det er ligesom bølgen, der knap er så stor. Det var da vi kom. Ja, det ser ellers godt ud. Altså, det er sgu da super ved den. Men får ikke så meget ære og ude over det. Nej. Så var der en væsentlig del af hvad hedder det, chancen hernede. Det er vin og ost, det får den. Det er godt. Mere vin.